så skulle der efter sigende være en prisuddeling på det her BravoCon. Ida har i hvert fald fundet til mig, at der er noget, der hedder The Bravos, som er et show, der hylder de mest dramatiske show og mindeværdige øjeblikke fra Bravo-universet det forgangne år. Og desværre kunne Ida kunne ikke finde noget listet op, noget bekræftet på, altså hvem der ligesom var nomineret og hvem der ligesom vandt nogle priser. Men hun kunne finde, at de her kategorier, der ofte er, det er The Biggest Shade of the Year, Best Dressed, The Oh My God Moment of the Year, OMG Moment of the Year, King or Queen of Social Media, Best Performance by a Friend of. Man kan jo være friend, oh my god, det her det tager virkelig længere tid at filme, end jeg overhovedet har regnet med. Det er godt, de andre historier ikke er så lange. Friend of er jo, hvis du er en ægte, hold on, let me drink out. Hvis du er en ægte housewife, så er det dig, der står i line-uppet med en diamant i hånden, eller et æble, eller en tekop, eller hvad delen de kan finde på, som ligesom repræsenterer den by, du kommer fra. Så er du en housewife. Hvis du er en friend of, så er du en friend, det siger måske sig selv, så er du en friend af en housewife. Så det vil sige, at jeg kunne være en housewife, men jeg har en veninde, som jeg hænger ret meget ud sammen med. Hun kender måske en af de andre damer, men hun er ikke en housewife. Dermed sagt, at hun ikke er en housewife. Det kan være, hun var mere en housewife, end jeg i virkeligheden var housewife. Men hun var ikke spændende nok til, at hun kunne være en housewife. Men hun var så en friend of. Vi har jo nogle ikoniske friends of, som blandt andet, og nu har jeg fuldstændig tabt, hvad hun hedder. Hvad er det, hun hedder hende fra? Hun er ret ny. Altså en ikonisk friend of kunne jo være, oh my god, jeg glemmer alle de her navne i dag, det var da forfærdeligt. Den blonde, hvad er det, hun hedder? Caroline Stanbury fra London. Hun er jo en friend of. Og så alligevel ikke, fordi hun er jo en ægte housewife, men hun er bare housewife i Dubai. Ja. Og så er der jo også Jennifer Tilly. Fucking ikonisk friend of. Og så i virkeligheden også Kathy Hilton, vil mange måske også sige er ikonisk friend of. Men hun er jo i virkeligheden sister of. Det er der heller ikke noget, der hedder. Det kunne det godt være. Nå. Vi kunne ikke finde nogen, der havde vundet noget sådan officielt fra det her The Bravos prisuddeling for BravoCon. Men jeg mener bare, at jeg har set et billede eller en video af Dorit, som vandt en pris. Måske var det fra OMG Moment. Altså det der ikoniske øjeblik af, at hun ryger en, jeg var lige ved at sige en joint. Det var det vist ikke. Det var vist bare en cigaret i hendes G-Wagon. Altså rapporter til Dut, hvis du ved noget. Så må man lige sende, hvis man ved noget om BravoCon, og hvis man ved noget om, hvem der har vundet nogle priser. Så sender man lige en mail, eller skriver i kommentarfeltet. Hey, duties, let's get to work.